Noget af det, der karakteriserer introverte mennesker, det er, at de har en tendens til at på en eller anden måde suge alle input til sig af de ting, der kommer ud i omverdenen. Det er både de ting, der bliver snakket om, og det er alle de der vibrationer der med, har folk det godt, eller er de kede af det, eller er de sure over noget. Og man har også tit som introvert en tendens til at have fokus på andres behov, før man har fokus på sin egen behov. Alle mennesker vil selvfølgelig gerne være populære og føle sig værdsat, men som introvert er det tit sådan, jeg ved ikke om du kan genkende det fra dig selv, men den her fornemmelse af, at man bryder sig heller ikke om at tiltrække opmærksomhed, så derfor så bliver det en meget nem strategi at vælge det her med altid at være den, der sidder som den indfølgende lytter, og ja, det er så også rigtigt, og på en eller anden måde, så bliver det jo alligevel lidt svært at mærke, hvad er det egentlig for nogle behov, jeg selv har i den her sammenhæng. Og det kan føre til, det er, at når man ikke kan mærke, jamen, hvad er det egentlig, der er godt for mig? Hvad er det for nogle mennesker, det vil være godt for mig at være sammen med? At man så faktisk kommer til at blive kæreste med en person, som dybest set ikke er sådan noget særlig godt match. Og hvad er det egentlig, der skal til, for at en introvert vil opleve, at det her det er et godt parforhold, et forhold, hvor jeg føler mig værdsat, og hvor der er plads til også at tilgodese de behov, man har. Man skal selvfølgelig overveje om, eller du, fordi det er dig, jeg lige snakker med, du skal overveje om det parforhold, du er i, om det egentlig er et forhold, som fungerer godt, som det er, eller om der er nogle ting, der muligvis skal ændres i forholdet, for at det kommer til at fungere. Og der skal man jo tænke over, hvad er det så for nogle ting, der er alarmsignaler i forhold til, om det her det er et godt forhold, eller om der er nogle ting, der skal laves om. Noget af det, man især skal lægge mærke til, det er for eksempel, oplever du nogle gange, at du for eksempel bliver overtaget til at deltage i nogle ting, du faktisk ikke har lyst til at være med til. Det kan være socialt, at nu skal vi ud til en koncert, eller vi skal på museum, eller et eller andet. Alle weekender er pakket med aktiviteter eller familieaktiviteter. En ting er, at der kan være mange ting, men hvis din partner faktisk er i stand til at sige, fint nok, det er helt okay, at du ikke har lyst til det her, jamen, så sker der jo ikke noget ved det. Hvis partneren bliver ved med at plage og siger, kom nu, og jamen, du skal jo ikke noget, jamen, nu synes jeg lige, du skal tage at komme med. Så er der en udfordring i forhold til, at du også skal have plads til at være dig i det her forhold. Og det bliver rigtig vigtigt at huske, at det faktisk er helt i orden at have behov for den her ro og alenetid, lige så meget som andre mennesker har behov for at have meget aktivitet og har behov for at mærke travlheden. Det er helt i orden, at du siger nej, også selvom du egentlig ikke skal noget bedre, og bare siger, at jeg har faktisk ikke lyst. Det er ikke fordi, jeg skal rydde op i garagen, eller jeg skal noget andet. Det er egentlig bare fordi, at jeg har brug for at være mig selv. Bliver det så respekteret, eller bliver det ikke respekteret? Det er jo også sådan, at mange af os har det også, at jo ældre man bliver, jo mere ved man jo også godt, jamen det her det synes jeg er sjovt, og det her det ligger uden for det område, som jeg har for eksempel en helt klar mening om, jeg tror ikke det vil være sjovt for mig at prøve bungee jumping. Altså, det er så enormt sjovt, når andre prøver det, men altså, det vil være en klar overskridelse af mine grænser og blive kastet ud i det. Så derfor har jeg det sådan, at man behøver ikke prøve alle ting for at vide, at det har jeg ikke lyst til, eller det vil jeg ikke synes er rart. Det der bliver vigtigt, er jo at kunne mærke, jamen det er faktisk okay, at jeg fravælger lige præcis at gøre den her ting, fordi at det er det. En anden udfordring for jer som introverte i et parforhold kan også være, hvis du simpelthen oplever, at din partner hele tiden synes, at der skal være nogle andre med, når I skal være sammen, at det er, jamen skal vi ikke invitere Jens og Sofie med, også når vi skal på ferie, eller hver eneste gang man skal ud og lave noget, skal i teateret eller biografen, jamen så skal der være en masse andre mennesker med. Og igen, der er omdrejningspunktet. Er det i orden, at du siger nej, eller er det noget, som skal diskuteres hver eneste gang? Hvis det ikke bliver accepteret, at du faktisk siger nej, jeg ikke har lyst til det, så er det måske også på tide at tænke over, om det egentlig er en partner, som er ægte interesseret i dine behov. Noget, som man rigtig tit ender med som introvert, det er jo med at være den, der hele tiden giver andre gode råd og dykker.
Det er jo en utrolig rar følelse, det her med at være den, der føler sig klog og er i stand til at give gode råd, men det kan også være enormt frustrerende aldrig at mærke, at bøtten vender den anden vej rundt. Hvis du egentlig ikke får lov til at fortælle, hvad du tænker på, og hvad du er ked af i hverdagen, og så kan man jo ikke undgå at gå rundt og blive sådan lidt småbækker indebrændt. Og resultatet bliver sådan set bare, at du er lidt småsur og irriteret, og din partner bliver småsur og irriteret, og samværet bliver faktisk ikke særlig rart for nogen af jer. Ja. En af udfordringerne kan også være, hvis du som introvert faktisk får fundet en partner, som er lige så introvert som dig selv, og I så ender med at være lidt følsomme og være lidt konfliktsky, og faktisk ikke få ryddet op i de ting, som er svære for jer. Det bliver sådan lidt ligesom at gå rundt på æggeskaller hele tiden, fordi at begge parter ved, at den anden egentlig bliver lidt utilpas ved konflikterne. Og det man har fundet ud af, det er, at det egentlig giver en rigtig stor risiko for brud i parforholdet, hvis man ikke får taget de her omgange, hvor man får løst konflikterne. Det kan også ske, at i et forhold med to introverte, at de simpelthen bliver lidt handlingslammede, at man sådan sidder der søndag eftermiddag og tænker, vi kan jo også gå en tur ned i byen. Ja, men du kan sige til, hvis du har lyst, og nej, det kan du også. Og så ender det simpelthen med, at man aldrig nogensinde kommer ud i røret, fordi det er for hyggeligt bare at sidde derhjemme. Der mangler den der sådan lidt ekstroverte person, som får presset og får skubbet tingene lidt i gang, fordi man vil jo egentlig også gerne som introvert ud og opleve noget rart, men man vil bare gerne have lov til selv at sige, jamen nu har jeg lyst, eller nu har jeg ikke lyst. Så det at få fundet ud af, påvirker I faktisk hinanden på en god måde. Ja. Afslutningsvis, lige for at opsummere, så skal du så have tænkt over, når du går ind i et parforhold som introvert, og finde ud af, jamen 1, er der plads til dine behov i parforholdet, og 2, er der en passende balance mellem den aktivitet, du enten bliver presset ind i, eller bliver opfordret til at deltage i forhold til din mulighed for stille og rolig opladning alene. Tak fordi du kiggede med i dag. Jeg håber, du har fået noget ud af det, og ved lidt mere om, hvordan du skal håndtere et parforhold. Hvis du har lyst til at læse mere om forskellige emner omkring samliv og familieliv, og hvordan du trives med dig selv, kan du læse på min blog, psykologviden.dk/blog. Du kan også gå ind på min Facebook-side, hvor der kommer forskellige debatter, billeder og muligheder for at kommentere. Tak for nu.